Vi kan lave de smukkeste klæder i hele kongeriget, og de bliver usynlige for enhver, som ikke dur i sit embede, eller som er utilladeligt dum. Vi skal blot bruge guld og silke. Strålende! Nu gad jeg dog nok vide, hvorvidt de er med tøjet. Jeg vil sende min gamle, ærlige minister hen til væverne. Værsgo at træde nærmere. Er det ikke et smukt mønster og dejlige farver? Nå, de siger ikke noget om det. Det er nydeligt. Ganske allerkærest. Jeg skal sige kejseren, at det behager mig særdeles. Nå, det fornøjer os. Lad det vide, at vi skal bruge mere silke og guld til vævningen. Fantastiske klæder. Det er det fineste silke og guld. De kommer langvejs fra. Dygtige væver. Tænk, hvis man ikke kan se det. For underlig egenskab. Og jeg har hørt, at dem, Skiller der de ikke kloge passer fra til de dumme? ikke kan se klæder. Aldrig set mig til. Tænk, hvis jeg er dum. Se, er det ikke magnifik, deres majestæt? De bør bære det til processionen i morgen, deres majestæt. Så er vi klar. Hvis de vil tage deres klæder af, så skal vi iføre dem de nye. Og mærk, hvor let det føles. Som spindelvæv. Nej, var det pragtfuldt. Magnifik! Storslået. Udenfor står de klar med tronhimlen. Er der ikke noget tøj på? Hør den uskyldiges røst. En tøj.